Nyeste skud på Leclerc-stammen er Snowdrop, lampen, som skal bringe den klassiske plisserede skærm ind i det nye årtusinde. Den er skabt af 3 danske designere. Kim Samson, som har lavet den minimalistiske skohylde Red til IKEA, og Thomas Heid og Nikolaj Sørensen. De er mændene bag den moderne knærække Knacks. Hvorfor hedder lampen Snowdrop? Det var dig, der fandt på det. Jamen, jeg synes, den lige pludselig så kom det bare, den ligner jo en vintergæk, som så hedder Snowdrop. Vi tænkte vintergæk, det var sådan lidt bob-bob. Og så var det, jeg tænkte, jeg må lige slå det op, hvad det hedder på engelsk eller på latin. Og så tænkte jeg Snowdrop. Det var i virkeligheden et meget smukt navn også. Og den ligner jo, og så hænger den der, dingler det lille hvide hoved på den tynde stængel ude i sneen. Så det var også sådan et meget poetisk, pænt navn lige at finde på. Og mange af Leclercs lamper hedder blomsternavne, så det passede også meget godt ind i den familie. Hvad er den kan, jeres nye lampe, som den ældre Leclerc-model ikke kan? Den bygger på de samme principper om at diffusere lyset på en flot måde, men har bare en mere tidsvarende formgivning, som gør, at moderne mennesker kan forholde sig bedre til den. Hvorfor skal der hele 3 designere til at genopfinde en forholdsvis simpel plissé-skærm? Når man er 3, jamen, så kommer der nogle sjove diskussioner, og også indimellem nogle ordentlige skændsmål om, hvad der er godt og hvad der er skidt, ikke? Og som regel har jeg ret. Og som regel drejer det sig om æstetik og funktionalitet og produktion. Og der er jo sådan set 3 ting i spil, ikke? Vi er lidt den gode, den onde og den grimme, ikke? Ja. Hvad har udfordringerne været i den her lampeskærm? Den sjove udfordring, det er at forstå, hvordan det her plastfolie, som de her lamper de bliver foldet af, hvordan det egentlig arter sig, og hvordan man folder i det. Og så lære, hvordan man kan lave et foldemønster, sådan, så lampen ser sådan her ud. Når industridesignere går i gang med at lave foldemønstre, så tegner de jo op i et CAD-program, så vi kan bestille lamper i hvilken som helst bredde og højde, og så siger computerprogrammet, og så kan vi så vurdere lampen. Og det tror jeg ikke, Leclerc-lampen har været tegnet op i før. Nej, jeg tror, at Kåre Klint han ville have været lykkelig. Han ville have været lykkelig, men alligevel at lave et foldemønster, så det ender med at se sådan ud, var jeg da i hvert fald overrasket over, hvor kompliceret det egentlig var. Er jeres lampe en af de gamle klassikere, som man vil skele til at hente inspiration fra her i Leclerc om 50 år? Selvfølgelig vil man, når man snakker om en Leclerc-lampe, stadigvæk snakke om den helt gamle Leclerc 1-skærm, som ligesom er udgangspunktet. Men jeg tror egentlig, at vores skærm er med til at gøre, at den 1-skærm, den også overhovedet er i sproget om 50 år. Den fører traditionen videre frem efter. Med de sidste billeder her fra værkstedet, der er det slut med folder og placeringer fra i aften.